Energi til opvarmning er dyr, og hvis den kommer fra fossile brændstoffer, udledes der meget CO2. Der er derfor gevinst på flere fronter, hvis man kan reducere varmetabet. Der spares penge, og der bidrages til et bedre klima. Med et termografisk kamera er det muligt at tage et billede, hvor man afslører varmetabet for bygninger. Kameraet måler den infrarøde stråling, som strømmer ud fra huset. Jannik Halpen er termografiekspert, og han forklarer kameraets funktion. Ja, termografikamera det er umiddelbart et normalt kamera, som har nogle specielle sensorer i, som gør, at de kan modtage varmebølgerne, de infrarøde varmestråler, som kommer fra objekter som for eksempel huse. Bare der er en temperaturforskel på cirka 3 grader, kan man lave nogle rimelig gode termogrammer, som sådan et, vi ser heroppe. Med et termografikamera kan man få et nøjagtigt billede af årsagerne til varmetabet fra en bygning. Billedet fra kameraet kræver dog lidt forklaring. Det termogram, som vi har heroppe på væggen, repræsenterer en masse farver for temperaturen. Og det vil være sådan, at på lige præcis det her billede, med den farveskala, vi har valgt her, er der mange farver inde, og det bevirker, at den sorte, det er den koldeste, og så kommer man over lilla, og videre over til blå, og til lyseblå og grøn, og til gul og rød, og helt over til personen herovre, der er det hvide, som er overvarme i det her tilfælde. Termografikameraet kan vise de temperaturforskelle, som vi ikke kan se med det blotte øje. Det giver dermed en unik mulighed for at afgøre, hvor man skal sætte ind, når boligen skal isoleres. Her ses et hus fra 1939, hvor etageadskillelsen mellem kælder og stue ikke er isoleret. Varmen trækker ud i et bånd langs ydervæggen, og her kunne hentes store besparelser. Under dette vindue er der også varmetab, og en isolering af væggen vil være et af de første steder, ejeren burde sætte ind. Denne bygning har fået en gennemgribende renovering med facade og tagisolering, mens denne bygning slet ikke er isoleret. Forskellen er tydelig. Kameraet kan således også bruges som kontrol efter renovering. Mange vil komme og bede om at få termografiske optagelser af en bygning for at kontrollere, at jobbet er blevet gjort korrekt. Der kan komme en elektriker, der bliver bedt om at sætte nogle spots ind, fjerner isoleringen og får prikket hul i klimaskærmen, og isoleringen bliver ikke lagt ordentligt på plads igen osv. Og så nogle fejl finder termokameraet også. En termografisk undersøgelse af en eksisterende eller kommende bolig kan meget hurtigt være en investering, der er mindst lige så vigtig som en tilstandsrapport. Mange penge ligger gemt i de varmetab, som vi ikke kan se, og kameraet afslører præcist, hvor det bedst kan betale sig at isolere boligen. Skulle jeg ud og investere i en bolig, ja klart, så skulle man kigge på, hvad er der af energiomkostninger i denne. Kort, men måske også langsigtet. Jeg vil helt klart sørge for, at bygningen blev efterset af de myndigheder og af de institutioner, som man kan trække på i dag. Men jeg vil nok også selv kræve, at min nye bygning var blevet testet med termografi.